pokalstemning og næsten 8.000 tilskuere på Vejle Stadion. Efter sidste søndags 1-0 sejr over Lyngby var forventningerne til en gentagelse store, men her John Sivebæks indkast til Julian Barnett, forrygende optimistisk, snyder han Lyngby-forsvaret. Se her. Det er Gert E., der kommer til og banker bolden i nettet, der var spillet 8 minutter. 1-0 til Vejle. Og Vejle Boldklub med de store pokaltraditioner spillede periodevis glimrende i første halvleg med fikse kombinationer og farlige forsøg. Der er spillet 42 minutter. Og se her, det er Flemming Christensen, der passerer Alex Nielsen. Et ellers godt fungerende Vejleforsvar måtte kapitulere 1-1. Dermed havde begge hold scoret lige mange mål, og Vejle fik nyt håb 6 minutter ind i anden halvleg. Sten Tykosen til Julian Barnett ned til baglinjen, og her kommer Tykosen igen. 2-1 til Vejle. Men så var der på det nærmeste udsolgt. Vejle spillere lignede mere og mere et hold, der har haft et for hårdt program, og Lyngby tilspillede sig flere rimeligt gode chancer. Det var derfor ikke ufortjent, at Tom Vilmar og Flemming Christensen i skøn forening fik udlignet til 2-2 efter 22 minutter spil i anden halvleg. Se det igen. Her kommer Vilmar, og bolden er faktisk i mål. Flemming Christensen noteres for udligningen. Fortjent 2-2, men begge hold havde ære af en underholdende og til tider velspillet pokalsemifinale på Vejle Stadion.